Hvad laver du? Hvad ser du ud til? Hvad laver du? Helge, det ved du godt. Hvad laver du? Det er Facebook. Nå. Hvorfor ser du ikke bare det? Hvad laver du på Facebook? Skriv med folk og spiller Tetris. Så det er Tetris på Facebook. Ja. Hvorfor er modstanders brikker og lader kager? Man kan vælge det. Hvad er det? Det er point. Hvad så det? Det er kaos. Hvad så det? Det er kaos. Gå nu hjem! Nah. Okay. Skulle det alligevel. Hey Helge. Hvad? High five. Øjne er skrevet til mig. Godt at være hjemme. Måske skulle jeg tjekke min Facebook. Det er godt nok lang siden. Det er faktisk ret sjovt. Hej Helge. Her er bare lige spørge, hvorfor du ikke har været i skole. Oh my god!